Dennis, har du lige tisset? Dennis, har du lige tisset ude på vejen? Fy føj. Man må altså ikke tisse på vejen. Ej, Dennis! Dennis, kom her! Du har ikke brækket dig. Kom her, Dennis. Kan du se ind i kameraet? Se, at vi går sammen. Har du tisset nu? Hvad? Dennis! Dennis! Stop så. Ved du hvad? Kan du se derinde? Se, der er juletræ. Se deroppe. Der er juletræ. Derovre, Dennis. Der er flot jul. Kom her, den her. Dennis! Dennis har tisset på vejen. Kan du så komme op og stå? Dennis. Kom her. Nej, jeg kvæler dig ikke. Bare roligt. Vi skal hjem til det. Og Dennis, når vi kommer hjem til dagen, ikke? Ved du hvad så? Så holder du din kæft. Dennis, stå op. Det jeg siger bare. Nemlig. Tror du kan holde kæft helt indtil vi kommer derop. Og vi begynder nu. Nej, vi skal ikke dø. Du må ikke dø. Godt, Dennis. Hvad siger ikke nu? Og vi begynder nu. Vi kan gå vejret. Du kan holde vejret, Dennis, din ko. Nej. Jo. Hvordan hvis du det var der? Fordi der er Dennis, prøv at se her. Når vi kommer ind, Dennis. Når vi kommer ind, ja. må du ikke sige noget. Dennis, se mig i øjnene. Min mund er helt mave. Dennis, hold du kæft. Dennis, kig over øjnene. Åbne øjnene. Du skal åbne øjnene, din ko. Dennis, hold du kæft så. Dennis. Jeg kaster. Jamen, du må ikke sige noget. Godt, kom.